Hej alle sammen. Til at starte med, så undskyld for, at min stemme den nok ikke helt lyder som mig selv. Jeg ved det ikke rigtigt. Jeg kan ikke selv ligesom høre det, for jeg var blevet vant til det. Ja, det hænger lidt sammen med, at jeg også vil sige undskyld for, at jeg ikke har lavet videoer i sådan, det ved ikke, 10 dage eller sådan noget. Men jeg har ligget syg sådan, den sidste uge nærmest. Jeg har haft mega sådan noget bihulebetændelse, influenza-ish. Så jeg har bare været vildt snottet, og jeg har faktisk bare ligget i min seng sådan i en uge. Ja, mega spændende, det ved jeg godt. Og jeg havde desværre ikke forberedt nogen videoer, fordi jeg havde tænkt, at jeg skulle filme videoer i denne uge. Så det er bare super godt timet. Men nu vil jeg i hvert fald filme den her video, for jeg tænkte, at den skulle op, inden det ville blive sådan alt for irrelevant på en eller anden måde. Og ja, I har jo nok gættet det, at fødselsdagshaul. Og det er simpelthen, fordi jeg havde fødselsdag den 13. april, der blev jeg 20 år. Og så den 18. april her, der holdt jeg sådan en familiefødselsdag, så man kan sige, jeg vil lige vente til at lave det her haul sådan til efter den 18. april. Og nu er det så pænt meget efter den 18. april, men man kan ikke rigtig ligesom time alting lige godt her i livet. Så ja, det var bare lige sådan en lille update, og jeg håber selvfølgelig bare snart, at jeg er rask, så jeg kan få filmet en masse videoer til jer, fordi at det også bare irriteret mig så meget, at jeg bare, du ved, bare har sådan forladt kanalen på en eller anden måde. Jeg har ikke engang lagt noget på Instagram, fordi at jeg har ligget i min seng, så der ikke været noget at tage billeder af på en eller anden måde. Så ja, det har virkelig ikke været særlig spændende i mit liv, men nu tror jeg, at jeg er ved at være oppe igen. Men ja, jeg vil lave det her fødselsdagshaul, og som sagt, så blev jeg 20 år. Jeg har en sådan en fødselsdag, det er ikke rigtig en fødselsdagsgave, men det var alligevel sådan noget, der skete lige inden min fødselsdag, og jeg har ikke sådan rigtig annonceret med det på kanalen, hvis nok. Det er vist kun på Instagram, hvis I følger mig der. Det skal I i hvert fald gøre, hvis I ikke gør det allerede. Men ja, jeg er kommet med i Maze, og det er super, super fedt. Jeg var også med til deres sådan, event, der var den 11. april eller sådan noget. Så det kan allerede være, at I har set mig i nogle vlogs og sådan noget og har gættet det. Men jeg er simpelthen kommet med i Maze, og det er bare mega fedt, og jeg er super glad. Og det skete sådan lige inden min fødselsdag nærmest, så jeg føler lidt, det er sådan lidt, lidt tidlig fødselsdagsgave. Så hvis vi starter med de gaver, som jeg fik af mine forældre, det første, det jeg ved overhovedet ikke, om I lægger mærke til sådan noget der, vel? Men det var et ring light. Jeg har en ring light nu, og ja, det giver bedre lys, men jeg ved ikke, hvor meget I ligesom lagde mærke til det, inden jeg sagde det. Jeg vil prøve lige at sådan få filmet lidt, og sådan, altså den er jo ikke særlig pæn, det var sådan en hula-hop ring med lys i nærmest. Men ja, den gør det bare sindssygt meget lettere at filme, og jeg er helt vildt glad for den. Jeg fik sådan et gavekort til den, så altså sådan, det meste af den betalte de, og så skulle jeg selv betale lidt. Men ja, jeg er sindssygt, sindssygt glad for det. Så fik jeg en til at gave mine forældre, og den kan jeg faktisk ikke rigtig vise lige nu. Men jeg har æsken til den, og det var en sådan en Georg Jensen margueritring. I kender nok alle sammen de her margueritringe, eller har set dem før. Jeg fik den, jeg har den lille af dem, den der sådan, den er på størrelse med en, jeg ved ikke, en 25 øre eller sådan noget. Men jeg fik den der på størrelse med en 2 kroner måske, men den var bare alt for stor, så jeg måtte ned til guldsmeden, og sådan, så de kunne bestille en ny til mig, og den er desværre ikke kommet endnu. Så ja, men jeg har fået den, og jeg håber ligesom, I har en idé om, hvordan den ser ud. Så hvis vi lige sådan starter med mine veninder, så jeg har fået sådan nogle kort, de har skrevet og sådan, det vil jeg selvfølgelig ikke læse højt. Men I kan se, at min ene veninde, hun har lavet et billede her, hvor vi sidder som små, og vi er mega søde. Og hun har inviteret mig på sushi, og det bliver bare vildt hyggeligt, og jeg glæder mig sindssygt meget. Jeg elsker virkelig sushi, og vi har bare sådan noget med sushi sammen, så det er bare lækkert. Så sådan af min anden veninde, der fik jeg 2 sådan bøtter til Ben & Jerry's. Altså jeg har ikke fået dem endnu, men sådan et gavekort til det. Vi har også bare noget med Ben & Jerry's sammen, så det er totalt oplagt. Og så er det selvfølgelig de nyeste, vi skal smage. Der er en med sådan cinnamon buns. Den er ikke sådan overdrevet ny mere, men den er stadig rimelig ny. Jeg har i hvert fald ikke smagt den endnu. Og jeg glæder mig vildt meget til, at vi skal smage den, men nu skal jeg selvfølgelig lige blive rask først, så vi ikke smitter hinanden. Men derudover, der fik jeg så også nogle penge, og der har jeg allerede været at bruge dem faktisk. I skal nok se den her side. Jeg har fået, okay, altså det vil I nok også se i det her haul, det er, altså, I ved, ja, det er meget voksengaver. Men ja, det her mærket, det er Rosti med Pal, altså hvis I kender de der sådan som Margrethe skål, som man ofte sådan bruger til madlavning, så er det samme mærke. Og det er bare sådan 5 små opbevaringsskåle, og de er vildt fede. Og ja, det er virkelig en kedelig voksengave, men jeg er overdrevet glad for dem. Jeg ved ikke lige, hvad der sker med mig, men jeg har virkelig bare været sådan, på sådan en kick med at ønske mig en Margrethe-skåle og sådan noget, fint. Det er ikke sådan noget, jeg selv vil gå ud og købe, når jeg skal flytte hjemmefra. Og umiddelbart har jeg faktisk ikke planer om lige at flytte hjemmefra. Jeg kigger ikke på lejligheder og sådan noget, men jeg synes bare, det er godt at have sådan et godt starter-kit. Men de ser sådan her ud. Der er så 5 nede i, at dem vil jeg ikke lige pakke ud, men de bliver mindre og mindre, og super gode opbevaringsæske. Okay, hosteanfald midt i det hele, men vi fortsætter lige.
Ja, den næste gave, jeg fik her, det var af min kæreste. Vi skal ind og se Tobias Dybvads show, og det hedder Er det ikke dig for Dybvad? Og det skal vi her til maj, så det glæder jeg mig også vildt meget til, og vi skal da se det sammen. Og jeg tror bare, det bliver vildt sjovt, fordi vi, sådan, vi ser ofte altså showet Dybvad i tv'et og sådan noget, og vi synes bare, det er mega sjovt. Så jeg glæder mig rigtig meget til at skulle ind og se sådan et rigtigt show med ham, fordi jeg kan rigtig, rigtig godt lide ham. Så hvis vi skal videre til næste gave, det er sådan lidt en samlet gave. Den er sådan fra min mors side af familien, sådan, altså jeg ved sådan noget, morfar, moster, onkel, kusine, fætter-ish. Og det er en ring fra Pandora, og det er faktisk rigtig sjov historie, fordi at det er min mor, der ønskede sig den til hendes fødselsdag i januar. Eller også var det til jul eller sådan noget. Hun ønskede sig den i hvert fald. Og hun fik den, og jeg synes bare, at den var overdrevet flot. Den er sådan, det er en sindssygt flot ring. Og ja, så ønskede jeg mig den også, selvom min mor hun har den, så vi har veninden ringe nu. Nej, det er sådan en sølvfjerring, og egentlig så er det også sådan lidt underligt, fordi normalt er jeg overhovedet ikke til sølvsmykker, fordi ja, jeg prøver ligesom at holde sådan en guldstil eller sådan en rosa guldstil, men den her ring, den, jeg ved ikke, der var bare et eller andet, der gjorde, at jeg sindssygt godt kunne lide den, selvom den var sølv. Så ja, den har jeg, og der er en masse små sten i, men den bliver ikke sådan for bling-bling-agtig, hvilket jeg rigtig, rigtig godt kan lide. Det er sådan en rigtig god hverdagsring, men alligevel giver den lidt mere end bare sådan en stor ring. Jeg er i hvert fald vildt glad for den, og jeg synes, den er sindssygt, sindssygt, sindssygt flot. Så havde min moster og onkel så fundet en gave mere, og det var sådan en her Nørgaard på strøget trøje, og det var bare noget, jeg ønskede mig, fordi jeg synes, det er sådan nogle vildt gode sådan basistrøjer. Og jeg har faktisk ikke nogen ud over den her, men jeg havde nogen, da jeg var yngre, men jeg ved ikke, jeg tror, jeg solgte dem eller andet. Men jeg har bare været vildt glad for dem dengang, og jeg tænkte, nu vil jeg godt have en til, fordi det er jo sindssygt god kvalitet. Og de er bare virkelig, virkelig dejlige. Og så sådan en stribet, sort-hvid stribet trøje, det kan man jo aldrig gå galt i byen med. Og så er min tredje veninde, der fik jeg, sådan det her skærebræt, eller sådan spækbræt med det lavet af akacietræ, tror jeg det er. Det er sindssygt, sindssygt flot. Jeg elsker sådan nogle her spækbræt, der er lavet træ. Og som kan se, så det er meget sådan chanceret i farverne, hvilket jeg super godt kan lide. Jeg tror ikke umiddelbart, at jeg vil bruge det som skærebræt, fordi så kommer der ofte ridser i og sådan noget. Det kan jeg ikke så godt lide. Så jeg tror, det skal være sådan en serveringsfad eller et eller andet. Jeg synes bare, det er sindssygt, sindssygt flot, og jeg synes bare, der er noget helt sådan charmerende ved dem. Jeg elsker dem. Og så også bare det her med, at de er så tunge, og sådan, det er virkelig bare sådan en lækker ting, synes jeg. Og derudover af hende, der fik jeg også en lille ring, og den er også vildt fin. Det er sådan en, det ligner en sådan normal ring, men så går den lidt ned i det V. Og jeg tænker, det er sådan en ring, jeg både kan bruge på, sådan på pegefingeren, men også på sådan ringefingeren, hvor den normalt skal sidde. Og på den måde sådan have lidt flere ringe på, hvilket jeg synes er super, super fint. Også fordi det er en meget tynd ring, sådan, så den er ikke sådan alt for overdrevet, hvis nu jeg vil matche den sammen med for eksempel den fjerring eller noget, jeg også har fået. Så som I måske også kan fornemme, så har jeg fået virkelig mange ringe til den her fødselsdag, men jeg synes bare, det er nogle super, super gode ønsker, for det er jo noget, jeg kan bruge altid. Så videre til, hvad jeg fik sådan af min fjerde veninde, sådan, hun er min barndomsveninde, så det er også sådan fra hendes forældre og sådan noget. Der kommer et af voksenønskerne. Jeg fik nemlig sådan her makrelskål på 5 liter, så den var rigtig god til at lave, jeg ved ikke, boller i eller sådan noget den stil. Og jeg kan bedst lide de sorte, for jeg synes bare, de er sådan sindssygt flotte stilrene, og de passer bare til alting, sådan ligegyldigt hvilke farver man har i sit hjem. Så ja, og så er det selvfølgelig sådan en låg på, fordi det gør det bare endnu smartere. Og så udover det, så fik jeg også noget helt sødt. Og næste, jeg ligesom fik af dem, det var de her 6 små makreleskål. De er virkelig, virkelig søde og mega små, og de er sådan pastelfarvet i, lyserød og mintgrøn og lysegul. Sådan også bare lige mine farver, og jeg tror, at sådan, at jeg ved ikke, om de hedder æggebager eller sådan noget, men du kan også bruge dem til sådan at putte lidt krydderier i eller sådan noget. Jeg synes, de er mega søde, og så er de bare mega nuttede farver. Den næste gave, jeg så også har fået, den er sådan lidt i samme stil med det, ja, det gave jeg før fik. Det er der min søster, og sådan fra hele hendes familie, mine nevøer og niece og det hele. Og det var også magreteskål. Her i, det er sådan et sæt, hvor der er, jeg tror, det er 4 magreteskål, I kan se et billede her. Og de er selvfølgelig også, jeg tror den største er 3 liter eller sådan noget, og så er der en på 2 liter, en på 1,5 liter og en på 0,75 liter, og så er der også låg på, og det er også bare de sorte, og jeg synes, de er sindssygt fede. Og ja, igen, så er det bare ikke sådan en ting, jeg vil gå ud og købe som det første, når jeg selv flytter hjemmefra, men de er bare sindssygt, sindssygt lækre. Så hvis vi lige sådan hopper lidt væk fra alle de her sådan køkkenting og sådan skåle, så er min kærestes forældre, der fik jeg et par sandaler, og de par sandaler, jeg fik, det var faktisk sådan lidt mærkeligt, fordi min fod, den er ikke sådan særlig bred eller smal, altså jeg ved ikke, den er sådan midt imellem, men mest på den smalle side. Men de har været ude og købe et par sandaler til mig, og det var sådan nogle, hvor ja, der er sådan nogle remme, og så skal du også stikke stortåen igennem sådan en rem. Men alle de remme, der ligesom var, de var bare sådan mega små, jeg kunne nærmest ikke engang få mine fødder igennem, og jeg ved ikke, det var lidt mærkeligt. Så jeg tænkte, at
det kunne jeg jo ikke rigtig leve med. Især når man får varme fødder, så er det jo ikke særlig rart, hvis der er en sådan rem, der sådan knæver. Så jeg måtte så bytte den til nogle andre. Så jeg fandt noget, der var sådan lidt i samme stil, men lidt mere, jeg ved ikke, sådan bling-bling-agtig. Fordi jeg kunne rigtig godt lide de andre der, men ja, jeg kan jo ikke rigtig holde ud, hvis de knæver. Så jeg fandt sådan et her par sandaler i stedet for, og de er fra Bianco. Og ja, I kan se, det er sådan en meget klassisk model, den der med, at man har en mellem tæerne. For den tænker jeg, den kommer ikke til at genere lige så meget som det andet, der sad for stramt. Og så har jeg så valgt dem, hvor der er sådan noget slangeskin, og så er der sådan noget, jeg ved ikke, champagne, bronzefarvede remme ting, og så er der sådan nogle diamanter på. De er rigtig, rigtig meget majagtige sådan til sommer. Jeg har allerede der nogen, der minder lidt om, og det er bare mine yndlingssandaler. Så jeg tænkte, når nu jeg ikke kan få de andre, så vil jeg tage nogen, der sådan, jeg ved, jeg vil blive super, super glad for, og som stadig mindede lidt om. Så dem er jeg rigtig, rigtig glad for. Så den sidste gave, vi skal til, den er fra min, sådan min fars side af familien, kan man sige. Sådan min faste onkel og mine to kusiner og hele deres familie. Der fik jeg til at starte med sådan en lille Margrethe-skål her, og den er på sådan 150 ml, og den er overdrevet sød. Den er sådan, det er ikke sådan en dressingstørrelse eller sådan noget. Og der er også sådan en lille låg med, og det er sindssygt smart, så de kan stå i køleskabet med noget i eller et eller andet. Så den er jeg også sindssygt glad for, den er bare mega nuttet. Og så det næste, jeg også fik af dem, som jeg bare er mega, mega glad for, det er noget, jeg har ønsket mig i sådan i vildt lang tid. Det er sådan Royal Copenhagen musemalet ting. Åh! Og jeg samler allerede lidt på det. Jeg har sådan nogle store salatskåle og sådan noget, men jeg manglede sådan lidt mere, sådan lidt mere hverdagsting i hverdagsstørrelser, kan man sige. Så jeg fik sådan en lille slikskål, som jeg kalder det. Alle griner af mig, fordi jeg kalder det en slikskål. Det kunne så godt være en yoghurtskål. Men altså, I ved, sådan den størrelse, sådan, der bare er perfekt til sådan en slikskål eller et eller andet. Men jeg synes, den er virkelig, virkelig fin, og jeg elsker det her blå, sådan mega riflet muset, whatever. Sindssygt, sindssygt flot, og det er sådan noget, jeg vil begynde at samle på, så jeg har et sæt til nok flere hjemmefra. Jeg synes bare, at det er sindssygt lækkert. Og jeg har allerede ja, de to store slagskåle, sejdekarskål og to æggebær, og så har jeg fået en ting mere, som jeg også viser jer. Det andet, jeg fik her, det kom en lidt mere aflang æske. Og nu tager jeg bare lige den ene op, men der er altså to. Men det er simpelthen de her sådan, skros, og jeg tror, at det her det er standardmodellen, hvis nok. Man kan også få dem i termoudgave og sådan noget, men jeg har bare sådan her standard set. Og så er der så to i, så jeg kan invitere en ven på kaffe eller et eller andet. Og jeg synes bare, at de er sindssygt flotte, de her kopper. Det var sådan set alle mine første gaver. Jeg er sindssygt, sindssygt glad for mine gaver. Og det har bare været et sindssygt efterspurgt video, så jeg tænkte, selvom jeg er lidt sent ude, så vil jeg lave den alligevel. Det er selvfølgelig ikke noget at gøre for at prale og sådan noget. Det er bare, I vil rigtig, rigtig gerne se den, og jeg vil rigtig gerne opfylde jeres ønsker. Så her var den, og jeg håber ikke, I synes, at det var sådan alt for kedelige voksne ønsker, jeg havde. Men ja, jeg blev 20, så min ønskeseddel, det var også bare mest voksne ønsker. Men ja, jeg er sindssygt, sindssygt glad for gaverne i hvert fald. Jeg håber også, I kunne leve med, at jeg var sindssygt snottet. Jeg håber, jeg bliver mere rest til næste video. Nu vil jeg i hvert fald gå og pusse næse. Så vi ses igen næste gang. Hej!